Hej guys, det er længe siden jeg har lavet en video sidst, og det har jeg fået at vide, at det var lidt for dårligt, og det er det også, så nu gør jeg det sgu. Jeg har haft sådan lidt travlt på det sidste, fordi skole har fyldt meget, haft mange afleveringer, haft meget at se til, og så har jeg været i Madrid med min skole også, og på skiferie. Men nu har jeg ferie, endelig, rigtigt, hvor jeg kan slappe af. Så det er dejligt, så nu skulle jeg have en ny video. Og jeg tror egentlig bare, det bliver et haul over, hvad jeg ligesom lige har købt i Madrid, og hvad jeg ellers har købt. Så ja, lad os bare begynde. I Madrid på vej til lufthavnen, der gik jeg ligesom lige ind i Mac, fordi jeg tænkte, det må være billigere. Og så fandt jeg lige ud af, at de havde lavet en ny mineralkollektion, og så blev jeg ligesom nødt til at eje den her blush, fordi jeg manglede faktisk lidt en blush. Og den er ret fin, synes jeg. Den er meget sådan... Den er ikke så kraftig. Den er bare sådan meget fin. Det ligner, man er lidt frisk. Og den hedder Subtle Breeze. Må I se. Så købte jeg den her, som er en mineraløjenskygge, som hedder Daylight. Sådan der. Jeg elsker lilla, og har fået at vide, at lilla er meget godt til mine øjenfarver og til min hud. Og altså deres mineraler, de er altså bare... De er gode. Så den er ret fin. Den er ret glad for. Da jeg så kom til Madrid, så fandt jeg ud af, at Mac også var billig der. For det er ligesom bare billigere alle andre steder end i Danmark åbenbart. Og så købte jeg den her primer, fordi jeg manglede faktisk også en ny primer. Den hedder Radiant Rose. Radiant Rose, jeg ved ikke helt, hvordan jeg udtaler den. Og så er den meget lys, og jeg har ret lys hud, så det var bare perfekt, at jeg kunne finde en, der var god. Og jeg er ret glad for den. Jeg skal bare lige vende mig til at bruge en primer, fordi det er jeg ikke særlig vant til. Så. Men den er fin. Den er jeg glad for. Det sidste MAC, jeg købte, det var et par kunstige vipper her. Som har sådan lidt en brunlig, de har nogle brunlige hår, sådan en brunlig nuance, sådan, så de ser meget naturlige ud. Og hun sagde, MAC-damen, at de her, de var altså bare virkelig gode, hvis man ligesom bare gerne vil have det der netop naturlige look. Så den prøvede jeg lige. Jeg har aldrig prøvet MAC's vipper før. Udover at være MAC, så var jeg selvfølgelig også i Lush. Og hvis I kender mig, så ved I, at jeg rigtig godt kan lide Lush. Og sådan en er der desværre heller ikke i Danmark. Så det var der i Madrid, og der gik jeg lidt amok. Så der får jeg lige at se, hvad jeg købte. Først så købte jeg den her Ocean Salt, som er en skrubbecreme, som jeg allerede bruger i forvejen, som jeg faktisk er rigtig glad for. Nu står det altså lige på spansk, det er jeg ked af. Men den er i hvert fald både til krop og til ansigt. Jeg åbner den lige, så I kan se, hvordan den ser ud. Okay, den er ikke så specielt spændende at kigge på, kan man sige noget i. Men ja, den jeg købte sidste gang, den var altså sådan nærmest helt blå. Det kan være, at det ligesom kommer ned under det der lag. Det er jo lige ikke kan dufte til den, for den dufter altså helt vildt godt. Men så må jeg lige prøve at finde en Lush næste gang I er i et land, hvor der er en. Så købte jeg selvfølgelig også en ny læbescrub. Bubblegum, som jeg jo allerede har i forvejen. Men jeg er bare rigtig glad for den. Den er bare så lækker. Og så dufter den og smager den af tyggegummi. Så købte jeg 2 Bad Bombs, og den ene er den her. Altså man kan sige, man får ikke rigtig så meget ud af bare at se den, fordi man skal ligesom dufte til den. De dufter altså bare virkelig, virkelig, virkelig lækkert. Ja, men det er i hvert fald den ene med sådan nogle roser i. Det her det er så den anden, som den er rigtig sej. Jeg har prøvet den før. Hvis I kan se, så er der ligesom sådan noget glimmer på. Og når man putter den ned i vandet, så skifter den farve. Den bliver sådan, altså jeg tror den bliver blå efter det her. Der er ligesom noget blåt derinde, og så skifter den til alle mulige farver, så det ligner bare sådan en UFO. Det gør det ligesom også i udformningen her. Den hedder Space Girl, og den er altså også bare, den dufter så godt. Lækkert. Så købte jeg den her, hvad hedder den? Vanilla Delight, som er bare en body lotion. Det var egentlig bare mest for at prøve en ny body lotion, fordi jeg bruger normalt den, der hedder Dream Cream. Men ja, den lugter meget vanilje. Jeg ved ikke helt, om jeg er helt nede med den, men altså, nu må jeg ligesom prøve at se, om det er mig. Jeg var så også lige i Zara, som ligger sådan lidt overalt i Madrid. Men jeg var lige inde i lufthavnen på vej hjem, og så fandt jeg lige et par rigtig, rigtig fede stiletter, som jeg lige får at se her. Her er de. Altså, de er sådan lidt specielle, synes jeg, fordi det der stof er sådan noget lidt mærkeligt blødt noget. Sådan noget ruskensagtigt. Men jeg synes, de var ret fine, og de var sat ned fra 70 euro til 13.
så kunne jeg ligesom ikke rigtig helt lade være med at købe den. Ja, så kan man jo ligesom bruge dem eller lade være, ikke? Men det er i hvert fald dem der. Noget andet, jeg købte i Madrid, var også en top. Jeg var inde i en butik i Madrid, der hed Bershka, eller sådan noget. Jeg ved ikke helt, hvordan man udtaler det. Jeg har i hvert fald ikke set den nogen steder før. Men der købte jeg den her top. Nu har jeg altså lige taget den på, så det er lidt nemmere. Den her top. Den er sådan lidt... Jeg ved ikke rigtig helt. Jeg synes bare, den var meget fin med de der farver. Og bagpå er der sådan en lynlås. Det er ret svært at filme sig selv på ryggen. Vi filmer ind i spejlet, så er det nok lidt nemmere. Men en lynlås. Sådan der. Så. Jeg har længe godt kunne tænke mig noget med lynlås. Så nu har jeg fået noget med lynlås, og det er ret fedt. Jeg købte også de her 2 neglelakke. Fra et eller andet mærke, der hedder Lola, som jeg faktisk ikke kender. Det mindede lidt om, altså, hvad hedder det? Kiko og sådan, bare lidt mere eksklusivt, men altså det der med alle de farver der. Den første her er sådan en helt sølvblank en, med en masse glimmer i. Det hedder Cosmic Dust. Det kan I ikke se, sådan der. Og den anden har jeg faktisk taget på. Den var ikke helt ligesom jeg havde forventet, den ville være. Det er ikke så flot, jeg lige har lagt det på her, men det er den her. Og den hedder Fluorescent Pink. Men ja, det var i hvert fald lige det. Men det sidste, jeg har købt, som jeg faktisk har købt i dag, er Dr. Martens støvler. Dem har jeg ikke købt i Madrid, dem har jeg bare købt herhjemme i København. Men det er sådan nogle støvler, jeg har kigget lidt på lang tid, og jeg vidste ikke helt, om jeg lige synes, det var noget. De koster 1300 kroner, og så var de lige sat ned, så tænkte jeg, okay, nu gør jeg det sgu. Og de er helt vildt nice på, men jeg tager dem altså lige på, så jeg kan se dem. De ser sådan her ud. Fra siden ser de sådan her ud. Det er nok lidt nemmere, hvis jeg filmer dem på den her måde. Det er sådan nogle med kilehæl på. De er sådan lidt specielle, synes jeg. Men ja, de er bare rigtig, rigtig, rigtig rare at have på. Og jeg har bare længe godt kunne tænke mig et par Dr. Martens, men jeg har bare nogle meget sådan små og smalle fødder. Så det er ligesom om, at de der rigtig originale nogle, de sidder altså bare og ligner et eller andet helt forkert på mine fødder. Så de her passer lidt bedre. Det var vist alt, hvad jeg havde lige nu. Jeg skal nok se at få opdateret noget mere, og også på nogle billeder på min blog og sådan noget. Men jeg tror, jeg sætter en masse ting til salg her, fordi at jeg mangler nogle penge, og jeg har rigtig, rigtig meget tøj og sko, som jeg ikke bruger, og accessories og tasker. Så jeg smider en lille link til min trend sale, så kan I lige tjekke det ud, hvis I lyster. Ha' det godt.